Vi har lige åbnet det første felt af den egentlige undersøgelse, som går forud for selve byggeriet. Og bag ved jordbunkerne her, der har vi afdækket 800 kvadratmeter med spor af havens historie. Først og fremmest så finder vi, surprise, surprise, Lotzes have. I det Lotze tilsyneladende har haft en stor havedam. Og udenom det er det så, vi har chance for at finde rester af havens ældre historie. Vi ved jo, at den var apotekerhave i 1760. I 1764 ved vi, der også var have her, formentlig apotekerhave. Og det vi rigtig gerne vil finde ud af, er jo, om apotekerhaven har sin oprindelse i den middelalderlige hospitalshave, som må have hørt til Helligåndshospitalet, som har ligget lige i området her. Udover Lotzes sø, så er der en række formentlig stolpehuller og affaldsgruber, som vi ikke har dateret endnu. Og derfor er det vanskeligt at sige, hvad vi har. Vi ved fra tidligere undersøgelser, at der er middelalderlige affaldsgruber i den del af haven, som er nærmest Thomas B. Thriges Gade. Men her i den østlige del af haven ved vi ikke ret meget om, hvad det egentlig er, der gemmer sig. Det væsentligste fund i øjeblikket har ikke så meget med middelalderhistorien at gøre, det må jeg indrømme. Det er hvide plantepinde af porcelæn, som man åbenbart sammen med resterne af væksthuset har kastet ned i dammen for at fylde den op. Og for enkeltes vedkommende kan man faktisk se, hvad der står på. Og det er rigtig interessant, fordi vi ved ikke så meget om, hvad Lotz faktisk dyrkede i haven rent konkret. Vi kender den fra landskabelige afbildninger osv., men det han havde inde i sit væksthus for eksempel, har vi ikke særlig meget kendskab til. Og der har vi så en mulighed forhåbentlig for at læse på rigtig mange af pindene, hvad han har haft i huset. Jeg ved, en af dem stod der oregano på for eksempel. Og det passer meget godt med, at apotekerne i ældre tid også var leverandør af, kan man sige, husholdningsvarer som krydderier og lignende. Pinden synes jeg ligner noget fra sidst i 1800-tallet, men hvornår teksten er skrevet på, det ved jeg jo så ikke helt, for det er jo ikke typisk sådan nogen, i modsætning til dagens gule træpinde, som jeg bruger, så det er jo ikke noget, man smider sådan en hvid porcelænsting væk. Så de kan sagtens være genbrugt op i 20'erne og 30'erne, og måske helt da efter 2. verdenskrig. Fundene af blomsterpindene og de andre fund fra Lotzes have, dem vil man kunne se her i den nærmeste fremtid, i det vi laver sådan en lynudstilling i museets forhal, og hvor man kan se af blomsterpindene, og man kan se nogle af de andre ting fra Lotzes egen have, som vi har fundet. Derudover så fortæller udstillingen hele havens historie, fra Apoteker Vesten i 1700-tallet over Lotzes egen tid, og hvem Lotze var, og hans apoteker- eller medicinalvirksomhed her i hjertet af Odense. Og så kan man også se projektet, som skal afløse det nuværende H.C. Andersens hus.